Videnscenter for velfærdsteknologi har lavet en række naturfagsfilm til social- og sundhedselever med mange af de spændende emner fra undervisningen. Find dem alle sammen på vores YouTube-kanal. I den her lille film, der vil jeg fortælle lidt om energibehov. I den tidligere video, der var jeg inde på, hvordan man regnede ud, hvad ens hvilestofskifte var. Det var den mængde energi, som kroppen skulle bruge, når den var i hvile, for at alle de basale funktioner kan blive opretholdt. Men vi laver andet end at være i hvile som mennesker, og hver gang vi laver noget fysisk aktivitet, så skal kroppen bruge noget ekstra energi. Så man kan sådan groft sagt sige, at jo mere aktiv vi er, jo mere energi skal kroppen bruge. Når man skal regne ud, hvad sådan ens samlede energibehov så er, så skal man bruge dels sit basale stofskifte, hvilestofskiftet, og det skal man så gå ind og gange med det, vi kalder en aktivitetsfaktor. Og der er sådan en skema, man kan gå ud fra her, hvor man kan sådan kategorisere sådan lidt groft sat op og sige, hvor meget skal vi gange ens hvilestofskifte med for at finde ud af, hvad vores samlede energibehov er. Og hvis jeg lige prøver at kigge lidt på den her, så kan vi sige, at vi har en værdi, der hedder fra 1,1 til 1,2. En aktivitetsfaktor, der hedder det, hvor man så skal gange ens hvilestofskifte med et af de tal her. Det skal man, hvis nu man er en borger, der er fysisk inaktiv, og man er sengeliggende eller kørestolsbruger. Så er det meget lidt fysisk aktivitet, man har sin dag. Det er begrænset, hvor meget man forventer at dreje sig, og hvor meget man bruger sin arme og sin ben, når man sidder i en kørestol. Men man bruger sine funktioner noget, men ikke ret meget. Vi kan så gå op i næste aktivitetsfaktor, som hedder fra 1,3 til 1,5. Der siger man sådan, at det er, hvis vi har en person, der er stillesiddende, med kun lidt fysisk aktivitet. Det vil sige, at det meste af ens dag sidder man ned. Man sidder ned i løbet af dagen, når man er på arbejde, eller man er derhjemme, og ens fritid går man selvfølgelig lidt rundt i sin bolig, fordi man skal have forskellige ting, og man skal frem og tilbage, og sådan almindelige daglige livsførelsesting, man skal. Men ellers så sidder man meget ned og ser fjernsyn, computer eller andet. Meget sådan lidt fysisk aktivitet. Hvis vi så går op til den næste aktivitetsfaktor, som er fra 1,6 til 1,7, så er man også stillesiddende i løbet af dagen. Det kan være eksempelvis, man går i skole, eller man har et stillesiddende arbejde. Men man er jo ikke stillesiddende hele tiden, fordi man bevæger sig jo også, når man skal frem og tilbage til det, i løbet af ens daglige, i løbet af de der aktiviteter, man laver i løbet af dagen. Og så den, der er vigtig her, som skiller sig lidt ud fra den foregående, det er, der står med en vis gangaktivitet. Det vil sige, at når man så ikke sidder ned for at passe sin skole eller sit arbejde, så er man i fysisk aktivitet og får lavet forskellige aktiviteter. Man kan så gå endnu højere op og gå helt op til 1,8 til 1,9. Der er man sådan aktiv, og det vil sige, både på arbejde og fritiden er man i fysisk bevægelse, og man bruger sin krop meget. Og hvis vi så går helt op og siger fra 2 til 2,4, der er vi ude i nogen, der har reelt tungt fysisk arbejde og med hård fysisk træning i fritiden. Så når man kigger her, kan man godt se, at jo mere aktiv, jo mere bevægelse man har i løbet af sin dag, jo højere en aktivitetsfaktor skal man bruge for at finde ud af, hvad ens samlede energibehov er. Nu kan vi prøve at tage udgangspunkt i beregningen fra før. Der fandt vi frem til, at vi havde den her herre, som havde et basalstofskifte på 6.673. kilojoule. Det var den energimængde, som svarede til basalstofskiftet, og som er den energimængde, som borgeren skal bruge, når kroppen holdes i hvile. Når vi så går ind og skal se, hvad det samlede energibehov egentlig er, så er det så, at vi går ind og finder ud af, hvilken aktivitetsfaktor skal vi gange med. Og i det her tilfælde, der har jeg valgt, at vi skal gange med den, der hedder 1,6. Og det skal vi, fordi den her borger her, det er en ældre herre, som bor i sit eget hus, og han er frisk og vigør. Han går og passer sit hus og sin have, og går og sysler med forskellige gøremål, og egentlig er i gang i løbet af hele dagen. Så det passer til en aktivitetsfaktor. Stillesiddende, ja, men med en vis gangaktivitet. Og når jeg ganger de to tal med hinanden, så får jeg så hans samlede energibehov.
Og det er 10.677 kilojoule per døgn. Det vil sige, at den her borger her, hvis han indtager energi igennem sin mad og sin drikke, som svarer til 10.677 kilojoule i døgnet, og han bliver ved med at have den samme aktivitet, så vil han beholde den vægt, han har. Så I kan jo så reflektere over, hvad vil der ske med sådan en borger som ham her, hvis han lige pludselig bliver inaktiv, hvis han får noget sygdom, så han bliver sengeliggende. Hvilken betydning har det så i forhold til hans samlede energibehov?